er jo kun. Jeg er jo kun et menneske. Et spildt liv, der er trukket for langt ud. Vejen tilbage er blokeret. Der er kun en vej ud. Det slutter her. Det slutter nu. Hej bro. Ja. Kan du sige noget? Jamen vildt. Du er godt. Så kan jeg sgu da have en puls. Over alligevel. Prøv at se. Jeg ved, at 50 på, at du ikke kan lave en i morgen. Så blev der 50 færdigere. Jeg skal på. Nå. Går du allerede? Ja. Jeg har en aftale med en ven på Folkeren. Jon bro, vi ses. Ses. Så er det stivt. Det er da bedre skåret, fordi den kommer du tit her. Ja. Nora? Hvad siger du? Går du tit her, eller? Nej, skal jeg ikke køre en drink eller noget? Hvorfor ikke? Det er det værste, der kan ske. Godmorgen. Godmorgen. Du sagde da, at du havde god tid. Ja, jeg har en aftale, så... Vil du ikke blive til lidt morgenmad? Jo, hvorfor ikke? Vi skrives ved, ikke? Jo, det gør vi da. Jeg lyver sgu ikke, hun er kæmpe stor. Jeg så du skulle sådan en tøs. Så siger det, fordi det skulle den du kan med skabet. Hvad må jeg selv nu? Du kan heller ikke score det nu. Wow, det er et comeback, Mathias. Jeg er sgu ikke bange for dig. Han har 50 på lørdag. Thanks. Var hun god? Spørg mig sgu. Hun var... Ja, det var sgu okay. Og I nu ved igen, I er byens værste fuckboys. Jamen, fuckboy lige til 50'er på en æskland. Ja, hvad med vi fjol, så snart fandt noget fast. Det kunne måske være godt. Kvinder, de ruinerer en. Altså, de skriver, at man er fattig og... Ja. Ja, og du har kun 50'er? Hold kæft, hvor er det sjovt. Hvad, Mathias? Ja. Men altså, hvordan går det så med jobbet? Mesteren fyrer mig. Hvad? Hvorfor det? Jeg snakker med Røde Hash i arbejdstiden. Så er man sgu også lidt godt på. I ved sgu godt, din husk ikke jogge i det, vel? Sorry, Nora, men det var sgu ikke sådan ment. Hallo, Nora, du behøver ligesom ikke gå, vel? Nu tilbage. Hvorfor bliver vi ikke bare kærester i stedet for alt det her engangspand? Jeg kan kun lige holde det enkelt. Hvordan fuck kan det her være enkelt? Det skulle da nemmere, hvis vi bare er kærester. Jeg er ikke type, bare lige bliver kærester med. Hvorfor ikke? Jeg er en idiot. Men du er en sød idiot. Tak, men jeg gør sgu ikke så meget forhold. Hvorfor ikke? Jeg vil godt lige være fri. Ung og fri.
Men du kan jo være fri med mig. Du giver sgu op, vel? Nej, jeg er pisseirriterende. Det må du bare lære at leve med. Ja, så må vi hedde det. Bare du ved, at du hænger på mig uanset hvad. Ja, så må jeg sige, at de tid eller andet kender, altså. Altså, du var meget sød, ikke? Men du ved, hun var slet ikke min type. Hun sad seriøst under hele daten og snakkede om fucking boybands. Skal du så snakke om type? Du har jo ikke en type, så grim er du jo. Ja, okay, og det skulle komme fra dig. Prøv at hvis du er mit barn, ikke? Så jeg presset dig direkte tilbage. Du kan jo prøve, for du har ikke engang fået pixet. Det er fuldstændig umuligt. Mathias, dine comebacks stinker. Okay? Hey, Nora, skulle man del snakke, og du skulle bare sidde der og stene. Du skal ikke meget snakke af at blive roastet på den der måde, Mathias. Men altså, det giver dig ret alligevel. Du skulle ikke lige smide den mobil væk og være en del af fællesskabet. Jo, men jeg har faktisk en aftale. Men, kom. Ja, men du ved, jeg skal ned en dag, så det... Jeg er klar. Hvad ved du om det? Du bruger aldrig tid sammen. Jo. Ja, det var ligesom meget lidt tid til os mere. Ja, det må. Kunne vi have røv? Hvor jeg synes fandme, du skulle bruge noget mere tid sammen med dine venner, i stedet for den der fucking trunde. Hvordan vil du have det med, hvis vi pludselig blev 3? Vil du trekant? Nej, ikke helt sådan. Mere sådan, at vi gik fra at være 2 til at være 3. Hvad mener du med det? Jeg kan vide, Nora. Du skal være far. Hvad siger du? Vi skal have en lille dreng. Nej, det skal jeg fandme ikke. Jeg får det ikke fjernet nu. Tænk på det liv, du smider væk, hvis det er, at vi ikke får det nu. Jeg skal fucking nogle børn nu. Nora, stop! Følg klar. Ha' det godt. Hvad mener du med det? Det ved du godt selv. Hvordan skulle jeg overhovedet kunne være noget som helst for andre? Hey bro, det er dumt det der. Du har næsten lige fået den jo. Jeg sagde, at jeg skal give et fucking snak med dig lige nu. Fint. Så ses bare mandag. Så ellers ikke du glemmer vores aftale. Kan vi ikke snakke dine med lige pt? Klar har forklaret, hvad der er sket. Du skulle da finde, at I skal have et barn. Jeg er klar for fanden. Jeg er nødt med at spørge et barn selv. Jeg skal sgu fanden ikke have sådan noget barn vel. Altså, hvordan skulle jeg blive baby med flere? Det skulle ikke min økonomi. Og du skulle så også fucket af alle jer, altså venner og sådan noget der. Hvordan skulle jeg åbne tilbage til det? Tag lige en solgis, Mathias. Det skulle ikke være en undergang. Bedste venner, vi er for hinanden. Jeg har kendt dig hele mit liv. Du er nok. Jeg skal nok forstå det. Men hvis jeg skal komme hjem, hun vil være stik tosset. Men jeg vil bare sige, hvad du mener. Men hvad hvis jeg er klar endnu? Det er du. Du er så klar. Du har været en pissegod ven. Du har holdt vores rygge til sidst. Altså, det med økonomien, det tager vi om et år til. Desuden, så siger du sgu da klare forældre og røver for penge. Jo, men... Ikke så meget men. Kom nu hjem til klare. Tak. Men hvor fanden bliver jeg hvor henad? Så, venner, vi har en anden rygge. Og desuden, tror jeg, du kan lidt og fejle mig af for. Tak, Alex.